Og så skal du fra musik så til en forestilling om, at du som dansker tager til Guatemala, og så finder du altså en række hemmelige og tidligere uopdagede tempelbyer. Det gør du trods modstand fra en række lokale indianere. Det lyder måske som plottet fra en Indiana Jones-film, men det er det ikke. Det er skinbarlig sandhed for de tre mennesker, der sidder her. Det er Christian Christensen, det er Frederik Christensen, det er fars søn. Velkommen til jer. Tak. Og så er det så wingman Torben Red, og velkommen til dig også. I er noget så eksotisk som danske opdagelsesrejsende. Og Christian, hvad er det, I har fundet? Jamen, vi er selv rystet, men vi har fundet 5 uopdagede Maya-tempelbyer, som blev forladt ca. 900 efter vores tidsregning af Maya-indianerne. Og så er det ligget hen lige siden, og så har indianerne holdt deres kæft, for at sige det rent ud, i al den tid. Og så har vi lagt en flyvemaskine, og så er vi fløjet ind over de her områder, fordi vi har prøvet igennem mange år at lede efter de her uopdagede tempelbyer, vi aldrig kunne finde dem. Og nu siger Frederik Farman her, at indianerne de altså har holdt deres kæft, de har ikke sagt noget om det her. Hvorfor har de ikke det? For de har jo godt vidst, at de har ligget der. Ja. Men altså, indianerne, de har det jo sådan, de har noget jord, som de gerne vil beholde. Og hvis de kan mærke, at de er ved at miste den her jord, så vil de gøre en hel masse ting for at beholde den. Og altså, et mord dernede, det koster 3.000 kroner, altså 3.000 danske kroner. For at få et mord, så kan du myrde hvem som helst. Og det er prisen for at slå ihjel. Og hvis det er prisen for at slå ihjel, jamen, altså, så vil de selvfølgelig gøre meget for at beholde deres jord. Og de skal nok forsvare sig, hvis de kommer i den situation. Og det betyder jo altså også, at I tre, som sidder her og ser helt danske malige og hjemvendte ud, jo også har været i livsfare forstået på den måde, at I jo altså har opdaget noget, som de her indianere absolut ikke helst ville have, at I skulle fortælle til nogen som helst andre. Prøv lige, Torben, at fortælle, hvordan fandt I frem til nu sagde Christian det her med, I lejede en flyvemaskine, så fløj I ind over, så var det der. Det var ikke sådan helt så nemt jo, altså hvordan fandt I ud af, at der overhovedet var nogle tempelbyer her, og vidste, hvor I skulle lede? Altså Christian, han havde tilbage i 88, der Christian besøgt området, hvor det var helt dækket af skov, og der fandt han nogle ruiner. Dem har vi så prøvet gennem årene at genfinde, og det har simpelthen været alt for vanskeligt, altså også bare komme ind i områderne. Så derfor så valgte vi at overflyve områderne, og så fandt vi nogle ruiner, nogle af ruinerne fra luften. Og efterfølgende skulle vi så ind i området, og der var det altså værdifuldt at have luftfotos, fordi når vi gik hen til lokaler og sagde, at vi vil gerne ind og se de ruiner, som vi kan se ligger her, så sagde de bare, at der er ingen ruiner her. Men når vi så kunne vise et luftfoto, så kunne de godt se, at vi vidste mere, end de regnede med. Ja, hvad var det for nogle folk, I mødte, Christian? Jamen altså, det er jo gennemgående indianere. Det er det for det meste i Guatemala. Jeg vil lige understrege, at for almindelige mennesker, der rejser til Guatemala, er det helt sikkert. Men det er, fordi vi blander os jo. Man skal ikke blande sig i politik, narkotika, arkæologi. Kan der gå galt. Men ellers så er der ingen fare for noget som helst. Men altså, det er ganske almindelige indianere for det meste jo, ikke? Og de vil jo ikke miste deres jord, jo. Og vi kommer som hvide mennesker, ikke? Og jamen, de gider da ikke have de problemer. Hvorfor skulle de det? Nej, så er det bedre at sige nej. Men vi havde nogle sjove tilfælde, hvor vi så spørger, og så siger, der er ikke noget. Og så Torben tager sin laptop frem og siger, prøv nu at se her. Vi ved jo, at 3 kilometer derinde, der ligger der en tempelby, der ligger nogle ruiner. Og så se hovederne på dem. Jo, det gjorde der faktisk. Altså, og så på den måde, så fik vi skabt en dialog, jo, ikke? Og så er I jo så overfløjet de her områder, Frederik, og I har fået taget billeder, I har fået dokumenteret, der ligger rent faktisk nogle tempelbyer her. Prøv lige at fortælle, altså de her byer, altså hvordan ser de ud, og hvordan har de været brugt? Jamen altså, de er jo meget gamle, altså de kan være op til 2.000 år gamle, og de er jo meget forfaldende. Altså, der er jo ikke mange ting herhjemme, der holder lige frem 2.000 år, så man kan nok godt forestille sig, at det er meget ødelagt. Men nu ser vi nogle billeder her. Altså kan man se, når man flyver det op fra luften, okay, her er nogle sten. Det er stensikkert en tempelby. Det er svært. Ja, det er det. Men stenene, de træder igennem vegetation, og så kan du jo se nogle arealer, kvadrater og så videre. Så ved du, jamen så er der noget menneskebygget. Og vi var jo egentlig, da vi landede på grusbanen i Poptun, ikke? Der var vi sådan lidt negativ, synes jeg. Men da vi så kom ind og fik kontakt til de her tempelbyer, så blev vi jo ekstremt overrasket over, hvor stort det var. Den ene tempelby var 2 kilometer på hver led, ikke? Altså, og tempelby nummer 4, site nummer 4, som vi kalder den, jamen der var det jo 20-25 meter høje pyramider, men det kan du ikke se fra luften af, fordi det er mere todimensionelt. Jamen, hvordan har de været brugt, de her, Torben? Altså, nu taler jeg også om, hvor store nogle af de her byer er. Hvad har de været brugt til? Jamen, altså, det har jo været, folk har boet i området omkring, og så har de haft deres templer, og der har været deres ceremonielle pladser og pyramider, så det er sådan, hvor de har udøvet deres religiøsitet. Så det er det, de har været brugt til. Og vi sad og talte om det før, Christian, dermed.
I skal være sikre på, at de er uopdagede. Nu kommer du her og siger, ja, dem er der ikke nogen, der har set før, ikke? Og så trækker du altså verdens mest slidte stykke papir op af lommen og siger, her er beviset. Ja, men det er jo fordi, at der er så mange, der spurgte, så siger de, jamen det kan jo ikke være rigtigt. Så hver gang, så skal jeg have papiret frem, og så kan jeg så fortælle, at Jorge Chacon, en af arkeologerne fra Guatemala i Dolores, han har så sendt en bekræftelse til et internationalt tidsskrift, der hedder Mexikon i Østrig, at de her tempelbyer er ikke registreret, hverken af dem lokalt eller af andre. Og det vil så sige, at det ikke er registreret overhovedet. Og det vil sige, at I er jo i udgangspunktet de første, der har fundet frem til dem her, og nu sidder jeg jo så her og siger det højt. Altså Frederik, hvad skal I bruge det her til? Nu har I fået nogle tempelbyer, der er nogle indianere, der er halvsure på jer, fordi I har sagt det højt. Det er Hvad skal det, Altså, det er jo egentlig for oplevelsen. Det er jo en fed tur, og det er jo også en oplevelse, jeg deler med min far, og det er jo nogle ting, jeg vil huske. Altså, det er jo noget, som jeg ikke vil glemme, og det er jo en fed tur. Det er et eventyr. Altså, det er det. Så det er derfor, vi gør det. Du sætter også rent videnskabeligt, sætter jo virkelig noget i fokus her, fordi at hvis vi tager det med uopdagede tempelbyer, alle ved jo i Danmark, at Machu Picchu i Sydamerika blev opdaget af en amerikansk arkeolog i 1913, tror jeg, der var. Men det var fordi, han blev henvist til tempelbyen. Her, der går vi jo selv ind med flyvemaskiner og finder det. Altså, det er ikke nogen, der hjælper os. Og så går vi ind og konfronterer den bagefter. Det er faktisk en bedre historie, ikke? Og en af de tempelbyer, vi fandt, jamen, der havde du trappeanlæg og det hele også. Altså, det er så grænseoverskridende, som det overhovedet kan være i år 2013. Og vi føler selv, at vi skal gå en liv til armen, ikke? Jamen, er det nu rigtigt, det der sker, det her? Det var det, og I skal jo så afsted. Du har lige nogle studier, du skal afslutte, Frederik. Du ved ikke helt, om du skal med. Du skal med, klart, Torben. Hvad skal I nu ud at finde? Ja, altså, det er sådan på de her ture, så får man nogle... Når man får snakket med det lokale, så får man nogle små fif til, hvor kunne det måske være godt at kigge. Så vi har sådan en hel arsenal af steder, som kunne være interessant at kigge nærmere på. Altså, også for eksempel grotter. Der kan man finde hulemalerier og sådan noget. Så der er masser af gode eventyr. Det er godt. Jamen så gode eventyr, og pas nu rigtig godt på jer selv, og fortæl ordentligt til de der lokale, så jeg kommer helskindet hjem igen. Tak fordi I kom, alle tre. Jo, tak. Selv tak.